Du skal bruge 1 liter kokosmælk, et pund kyllingebryst, 2 spiseskefulde nampla eller fiskesauce, 1 spiseskefuld sukker og 225 gram bambusskud i skiver, salt og peber. Du starter med at tage halvdelen af kokosmælken, en halv liter, og koger op i en gryde, og så putter du 2 spiseskefulde af den røde karryblanding fra glasset i, koger igennem en 2-3 minutter. Så putter du det her pund kyllingebryst, der er skåret i skiver, ned i kokosmælken, sammen med 1 spiseskefuld sukker og de 2 spiseskefulde fiskesauce. Og når kyllingen sådan efter en 5-6 minutter sådan er kogt, så putter du resten af kokosmælken og så bambusskud i skiver i, bringer det op og koge. Og så smager du til med salt og peber, koger ris til, og så er der serveret.